Okay, vi starter. Howdy, folk. Howdy, folks. Den anden for syg. Take 2. Altså, hvornår var den første? Det var i sommer. Ja. Det gik bare i helvede til. Vi har heller ikke... ja, lad mig lige... Det var et halvt år siden, tror jeg. Men hvad skal vi snakke om? Lot of shit going on. Det ved jeg faktisk ikke. Det er så lidt desperatisk på det tidspunkt, jeg skal have postet. Desperation part. Ja, når jeg snakker om din staff, bro. Ja. Jeg har fucking staff i hele armen. Og hvad var det? Jeg tror 10 dage siden nu. Og jeg vidste bare, det var staff med det samme. Og gik til lægen. Og de sagde, nej, jeg tror jeg ikke. Sendte mig hjem. Jeg sagde, jeg skulle ringe igen, og så blev det weekend. Og så bare snakke med den ene efter den anden vagtlæge, som alle sammen også bare sagde, nah, looks good. All good. And here I am. All doped up. Ja, altså, du havde jo operation. Jeg blev opereret cirka en uge efter, jeg kontaktede lægen første gang. Og der er så gået lidt over en uge siden, jeg blev opereret nu. Så forløbet har varet 2 ugers tid nu. Altså, hvad fanden skal vi gøre med det? Fordi da jeg fik staff her, den fik jeg... Altså, der er en eller anden variation af staff, som går rundt lige nu. Der hvor jeg træner i Siam, der var i hvert fald 2, som jeg ved, blev lagt ind. Oh, really? Indlagt. Lagt ind. Ja, indlagt. Indlagt. Så jeg gik, min læge var i Sydhavn, tror jeg. Ja. Så fik jeg en testet. Jeg fik sådan en bums der, da jeg var hos jer. Ja. Ja, vi tror, det var sådan en tryksår ting, et eller andet. Fordi det gør ondt, at det rullede der lige før det. Mm-hmm. Og så hun den, så tog hun sådan en prøve. Ja, swappede den. Ja, så sagde hun, du skal virkelig scrub. Ja. Du skal gøre det rent, virkelig skrub det med det der mediskrub. Ja. Sådan noget sæbe med klorhexidin i. Ja, så gør sådan, det gjorde jeg. Mm-hmm. Og så dagen efter fik jeg det der svar på appen, at det var staff. Ja. Så ringede jeg til dem med det samme på deres akut. Ja. Så de kontaktede ikke dig jo. Nej. Det var også fucked up. Altså, jeg ringede til dem, og det var på pause, så hvis du har noget akut, så tryk på et eller andet 2. Så trykkede jeg bare sådan, det er fordi, jeg har lige fået svarene, jeg har fået staff og stafylokokker, og jeg vil gerne have billeder. Det var sådan, ja, men nu er vi på pause, kan du lige vente 15 minutter, bare sådan, men jeg har fået svarene, jeg vil bare gerne have recepten. Og sådan, er det noget nødvendigt, der sker? Og sådan, nej, sådan, jeg har haft den for en uge nu, men jeg har lige fået svarene, jeg vil gerne have billeder. Og sådan, jeg ringer lige tilbage efter pausen. What the fuck? Ja, fordi det var ikke noget livsfarligt. Men det var også det, da jeg blev indlagt der. Der blev de jo også ved med at udskyde, fordi det ikke var akut. Jeg kan godt forstå, at det ikke er akut i forhold til, at det var i din eller anden, der er ved at dø, eller i en bilulykke, eller sådan noget. Ja, det er rigtigt. Men man bare sådan... Altså, så ringede jeg tilbage, efter at de har spist deres oste med deres BMO. Det er rigtigt, Københavner pause. Ja. Så siger receptionisten, jeg har snakket med, siger din læge har allerede skrevet til dig. Jeg kan lige læse til dig, fordi hvis du ikke har fået den. Så sådan, ja, du læser bare. Der står, du har fået positiv test for bakterier. Bliv ved med at skrubbe 2 til 3 gange om dagen. Så siger jeg bare, nej, det går sgu ikke, det her. Det kan jeg sgu ikke leve med. Og hvis du, jeg kan godt stille dig videre, hvis du vil gerne have snakket med hende. Var sådan, ja,
Gør det. Like yesterday. Og så, ja, blev stille bedre. Jeg siger han, jeg lige skrev til dig, eller så bare sådan, ja, den har jeg ikke fået endnu. Det er jo, der er lige en læste det for mig, de siger, jeg skal bare skrubbe det, du har sagt, det var sådan, ja, det var sådan, nej, det går sgu ikke det her, jeg skal have piller. Det var sådan, okay, jeg kan godt høre, du vil gerne have piller. Jeg er sådan, ja. så siger han, og så, men næste gang, sørg lige for, at du vasker den, fordi du kunne have undgået den. Var sådan, Shut the fuck up. ja, sådan, det var lige fra starten, det var sådan, ja, jeg tror, det er virkelig stafylokokker, og jeg vil gerne have piller. Var sådan, så, ja, man skal virkelig passe på. Så er man bare nødt til sådan, take a deep breath and be like, sure thing, buddy, I will. Ja, altså det har jo sket før, fordi jeg har haft staf også her, ikke? Yeah. På kinden. Så fik jeg også sådan, det lignede, der var en, der startede igen, så tog jeg derhen, men det var det faktisk ikke. Nej. Så jeg havde benefit of doubt. Jamen, better safe than sorry. Hver gang jeg har gået til lægen med, hvad jeg troede, det var stafylokokker, har det været stafylokokker. Ja. Så indtil videre har jeg en 100% success rate of being moldy from the inside. Oh. Men jeg vil da hellere være sikker, end, du ved, de bliver ved med at bare sige, bare skrub det med noget sæbe. Bro, hvis jeg har fucking staf i hele min arm, it's gonna need more than some soap. Ja. Men hvad er deres sådan reference? Er det bare sådan, er der en slags staff, som kan bare gå igennem? Nej. Altså, i hele det her forløb, jeg har været, der har jeg sådan erfaret 2 ting. Men det her, det er vores, det der jiu-jitsu staff, det er helt andet. It's like super staff. Ja. Men jeg tror, det danske, det hvad jeg har oplevet, og som dem jeg snakker med siger, det danske sundhedssystem, det er meget mærket af sådan hypokondre, der sådan, du ved, de går til lægen, når de har tiny scratch, så de sådan, fuck, jeg tror, jeg dør. Så lægerne, jeg tror, der var en eller anden, der sagde til mig om sådan noget. Det er bare vant til bare sådan, 50 plus af dem, der kommer til lægen, de fejler ikke noget. 50%? Ja, minimum, plus, tror jeg. Mere end det sikkert. Du ved, så de er vant til bare at være sådan, it's probably nothing, og så er det ikke noget. Og det må være også derfor, der var nogen, som havde et eller andet mental breakdown. Og så havde nogen... hvad fanden var det? Det kan jeg ikke lige huske. Men så fik bare hun attitude fra skadestuen. Ja. Så I'm having a mental breakdown. Så jeg bare sådan, but you're talking. Ja. It's like... Altså, mental breakdown, er det noget... Har du haft en panic attack? Jeg tror nok, du har, vel? Ja. Altså, er det, hvor man bare tror, man kommer til at dø, eller kan man faktisk skade af det? I min erfaring, så tror du, at du skal dø. Det var det, jeg oplevede. Ja. Jeg troede, fordi jeg var sådan utilpas, og så begyndte jeg, det er sådan en spiral, fordi så, du ved, du tror, der er et eller andet galt, eller du er utilpas, og så tænker du over, der er et eller andet galt, eller du er utilpas. Og så bliver det sådan, jeg begyndte bare at hyperventilere. Så jeg begyndte bare at trække vejret sådan. Og så fordi jeg gjorde det, så kunne jeg ikke få luft. Og så til sidst, det var faktisk fucking trippy, fordi at jeg sådan, så flottede jeg min krop med ilt. Så mine arme og sådan noget, de begyndte sådan at svæve, fordi jeg havde så meget ilt i kroppen. Så jeg blev sådan helt balloon animal. Jeg lå bare på sofaen og sådan pustede op og blev ved med at hyperventilere. Så kom ambulancen ud der, og så jeg kunne ikke bevæge mig, fordi min lemmer strittede bare. Jeg kunne høre, at de sådan snakkede, og de snakkede med Belinda. Og så sådan guidede de mig bare til at få styr på min vejrtrækning. Fordi det var det sådan, jeg spiralede bare ind i det der. Jo mindre jeg kunne trække vejret, jo mere begyndte jeg også sådan. Er det ikke der, hvor de tager brown bag, og så trækker vejret på bussen? Ja, præcis. For at undgå det der alt for meget ilt. Ja. Så har man det tror jeg også, CO2. jeg fik. Eller sådan, ja, det var så ikke en brown bag, det var sådan en... det var sådan en, du ved, en maske med en plastikpose på. Men jeg tror også, jeg fik det. Og så var det sådan, du ved,
så trækker man, når du sådan snap out of it, så kommer du bare tilbage til normal vejrtrækning, og så er du sådan, why the fuck did I flip out? Ja. Det var sådan kind of embarrassing, fordi der stod sådan 2 medical people i min stue, og du ved, jeg lå bare, jeg tror i underbukser eller sådan noget, jeg lige stod op, jeg lå bare på sofaen og var sådan, so that was nothing, please leave. Like. Er det på det tidspunkt der, hvor du, det med studier? Ja. Ja. Det var en grimy... Ja, det var weird times. Ja. Jeg tror, Altså, det er fordi, jeg tænker, at du har altid været i studier, siden jeg mødte dig i 21, men du var aldrig studerende. Nej, det var det, der var problemet. Ja. Altså, fordi at det der studie, det ikke blev faciliteret, så jeg gik i skole, men jeg havde ikke noget undervisning eller noget. Og det så hvordan fanden virker det der? Hvordan kan det ske? Problemet var, da uddannelsen startede, var vi 8, der startede. Det var på serviceøkonom-uddannelsen. Vi var 8, der startede, og så efter den første eksamen, der var der sådan 3-4, der droppede ud. Så var vi 4-5 stykker. Og så var der bare ikke noget, altså skolen gad ikke at bruge tid, eller penge, eller ressourcer på at, du ved, strukturere det. Så det var bare sådan noget, jeg havde fucking meget online undervisning. Ja, systemet er bare... Min underviser kom mega tit for sent. Ja, systemet var bare sådan, vores unge er bare sådan, fuck dem, bare lave mere... Man, fuck them kids. Lave mere regatter og sende det bare ud. Wow. Vores egen folk, det kan klare sig. Altså, jeg tænker, både nu, vi snakker sådan healthcare-system og skolesystemer og sådan noget. Thank God, bless Denmark for, du ved, free education, free healthcare. But man, does that shit suck sometimes. Ja, altså, vi har free education, eller man bliver faktisk betalt for det. Betalt, det er jo totalt, det er jo syg luksus. Ja, men så har jeg også hørt, I have some inside information fra DTU, at Amerika, de stuesuger bare det nye ingeniør. Jeg kender en, som hans kone er sådan en investment, hun investerer i sådan nogle startups for ingeniører, for at beholde unge og ingeniører i Danmark, fordi Amerika er bare sådan... Fordi DTU er nummer 3 i verden i ingeniøruniversiteter. Okay. Ja, det er virkelig høj. Jeg var næsten der. Jeg skulle lige sige, du havde sgu da søgt ind. Ja, jeg havde adgangskurset. Ja. Det er bare for at kvalificere til det. Og så, jeg har det bare det værste afslutningseksamener. Aller værste karakter, jeg har fået hele skolegangen. Jeg var også i det der, jeg skulle også have det der medicinske for ADHD. Og det var samtidig? Ja, det var da jeg startede adgangskurset, jeg startede sådan 1,5 års, fordi jeg er virkelig noob med alt det der. Jeg kunne heller ikke dansk, og jeg skulle have dansk A. Ja, som en grønlander. God damn. Så jeg, den første halvår tog jeg i Ballerup, DTU. Og der, hvor jeg begyndte, jeg var bare så fucking depressed. Yeah. Så tog jeg til min læge, var sådan, help me. Something's wrong. Something's wrong. I ain't good. Så fik jeg questionnaire, en spørgeskema. Så jeg svarer på den. Er det sådan en multiple choice diagnosis sheet? 1-5, hvor meget? Hvor meget jeg har været trist de sidste 3 uger. De der. 5. Altså, der er noget, der sker som minder mig om ting, der har sket, som får mig til at spekulere, spiral, altså, 4-5, og så ender det med at være sådan, du har depression, PTSD og OCD, var sådan, okay, tak. Så kom der en anden, jeg fik 2 af dem. Ja. Den anden var til angst. Du har svær angst. Jeg var sådan, okay bro, ja, tak. Det var det, jeg troede, jeg havde. så tog jeg til min læge igen. Og så siger han,
Jeg kan ikke give dig billeder, fordi du er under 25. Oh, really? Så jeg sådan, min psykiater sagde, jeg kan godt få SSRIs. Hvad er det? Det er Selective Psilocybin Reuptake Inhibitors. Så når det der neuroner, det kommunikerer med kemikalier, så når en, der spytter ud psilocybin, det der glade, hvor man føler lykkelig, så den bliver optaget igen fra input. Så i stedet for fra output, bliver bare kommet tilbage til output, i stedet for input. Så man tager det der SSRIs, så i stedet for at den kommer tilbage, den blokker, at den reuptake, it inhibits reuptake. Den laver ikke psilocybin. Er det psilocybin? Nej. Psilocybin er stoffer. Ja. Selective serotonin. Serotonin. Aha. Sorry. That was yesterday. Nej, så det var bare det, jeg skulle have, fordi jeg arbejdede med min psykoterapeut, og så fikser jeg noget, så har jeg det bedre. Men så tager det bare sådan 2 uger, så er det bare, back to square one, I'm fucking depressed again, cool, jeg er helt depressiv. Så siger han, jeg tror, du har sådan angst, jeg tror, helst for medicin, så det er derfor, jeg tog til min læge. Ja. Og så, fordi jeg må ikke han kunne ikke give mig piller, fordi jeg var under 25. Eller jeg var 25, jeg kan ikke lige huske. Jeg tror, jeg var under 25. Ja. Og så skulle jeg til regionens psykiatriske hospital. Okay. Så snakkede jeg med en psykologisk nurse, sygeplejerske, psykiatrisk sygeplejerske, for sådan 1,5 eller 2 timer. Det var sådan, okay, ja. Let's take it back. Så siger hun, da du var lille, når din far siger noget, du skal gøre, så gør du, hvad han siger, du ikke skal gøre. Var sådan, ja, basically. Altså, men du siger, at du har blevet testet i Nuuk før, bare fordi jeg var testet i Nuuk, og så det var clean. Okay. Og så siger jeg, de siger, at jeg var normal. Men du fik ikke svar for 3 år. Det var sådan, de havde tekniske problemer, så var det klemme, det ringte til mig, så jeg fik ikke svar 3 år, men de sagde, de var normal. Så jeg, okay. Jeg snakker lige med min, så kommer hun tilbage. Hans, vi tror, du skal have du skal blive testet for ADHD igen. Det var sådan, cool. Så begyndte jeg, fordi der var det der offentlige hospital, den var helt fyldt. Så det gav mig til en privat hospital. Som gratis for mig, heldigvis. No. Og så startede, fordi jeg var på svær. Jeg tror, der er mange, som prøver at få blive testet. Yeah. Så bliver det ikke testet, fordi der er så mange, der skal testes. Ja. Der er lidt epidemiagtigt. Ja, men jeg var på, der er niveauer fra 10, som er angst, og så 1 er suicidal. Jeg var på 3, fordi jeg voksede op i hushold med psykisk sygdom. Kun af alkoholiker i min familie. Ja. Good old alcoholics. Så blev jeg bare testet, imens jeg var på DTU adgangskursus. Vi havde 4 afleveringer hver uge, imens jeg skulle til samtale hver uge. I gang med at blive testet. Ja. Og så skulle de snakke med min søster. I starten prøvede de at snakke med min far. Jeg tror, det er der, hvor det gik galt med den første. Fordi de snakkede med min far. Ja, han er normal. Ja. Nothing wrong with him. Ja, sådan var jeg også. Hvordan kan det være unormal? Jeg er ret normal. Og så nu er alle sammen skal faktisk testes i min familie. Så da jeg blev diagnosticeret med ADHD, og så min søster var sådan, fordi vi snakkede, hun har det meget det samme. Ja. Så siger hun, hvis du bliver diagnosticeret, så skal jeg også blive testet.
Og så da jeg blev diagnosticeret, så skulle hun begynde at gå læge, men hun venter. Der er endnu værre i Grønland. Værre. Mm. Og så min far faktisk har skrevet til hende, var sådan, hvor er det, du har fået det der test? Tell me about this. I think I might also... Så han ringer også til mig, var sådan, jeg tror du var normal. Jeg tror altid, du var normal. Var sådan, ja, jeg er normal forhold til dig. Am I special too? Så, han var altid imod mig, fordi jeg har det der crasher, siden jeg var lille. Mm. Så jeg sidder bare i min værelse og bare ser videoer, som stimulerer mig. YouTube-videoer. Og så har han fået sin... Han har lært at bruge sin tv på YouTube. Bro, han ligger bare i seng og ser Asian cooking. Det er ikke sådan cooking, hvor det bare... Yeah, that's the shit. Ja, hvor det bare har sådan en boil. Det er sådan en steamer, en gedehoved. Yeah. Og så spiser de bare... Ja, han ligger bare... That's the shit. Ja. Altså, hvordan kan det ikke være ADHD? Altså, har du også sådan noget, bro? Du har også lidt... altså, jeg har aldrig været så tæt på nogen, som var normal. Sådan sådan typisk. Uh-huh. Det er mine tætteste mennesker. Det er alle sammen. Bro. You're looking at me. Aha. Nej, jeg tror, du har bare lidt sådan autistic traits. Tror du ikke? Jo. Jeg ved det ikke. Altså, first, du er virkelig god i jiu-jitsu. Thank you, sir. Den anden er, you fucking suck at socializing. Ja. Amen. Det er jeg sikkert. Jeg gider bare ikke at blive labeled. Ja, sådan, hvad får du ud af det så, ikke? Exactly. Jeg kan også huske, da du begyndte sådan... I starten, da du sådan begyndte at blive diagnosticeret med ADHD og sådan noget, der tænkte jeg også sådan... What a shame. Altså, jeg forstod godt, at du havde brug for et eller andet afklaring i forhold til, hvorfor du agerede, som du gjorde, hvorfor du havde nogle crash-outs og sådan noget. Men jeg tænkte også sådan... Please don't like fucking numb yourself with Ritalin. Bro, det var slemt. Ja, fordi jeg synes også, det synes jeg, der er en pandemi i forhold til kring det der med, at det er jo sådan en kæmpe ting, også med bare personligheder, lige så snart du stikker lidt ud, lige så snart du ikke er inde i en eller anden kasse, hvor du kan sidde på en skolebænk i 8 timer om dagen, eller så har du ADHD. Jeg er bare sådan, nej, måske synes han bare ikke, det er fedt at sidde nede i 8 timer. Ja. Like, stop giving the kids drugs. Like. Ja, bare give ham noget tømmer og en hammer, og bare let it rip. Let him be a kid or something. Ja. Men du er også trappet ned på ADHD-medicin, ikke? If life gives you lemons, you make a lemonade, ikke? Uh-huh. If system giver dig piller, som stimulerer, sælg dem. No. Hit me up. Sue me, I don't care. No. Altså, jeg bruger dem ikke. Nej, jeg bruger dem aldrig. Jeg startede med at tage Ritalin, og så fik jeg bare... det reddede min skole, fordi jeg havde en kemi-lærer, som snakker sådan her. Og så jeg bliver bare sweet music. Overstimuleret, og så crasher jeg bare, så sover jeg bare. Så jeg sidder i forreste række, og så bare... No. Jeg havde ørepropper, seriøst. Jeg havde orange ørepropper, men det er disrespect. Det er disrespect. Ja, så starter du en white. Bro. Og så fik jeg Ritalin. Så kunne jeg faktisk tolerere hende. Så kunne jeg faktisk lære. Jeg tror, fordi jeg blev diagnosticeret i midten af den første af den officielle, fordi officielt er det 1 år, men tager det der adgangskurset. Jeg tog bare den ekstra. Så i midten af den første blev jeg diagnosticeret, og
fik Ritalin. Det reddede min skole. Så jeg kunne faktisk sidde og lytte. Jeg tror, de tager sådan jeg begyndte at tage Ritalin. Og så efter en uge, sidder jeg bare på matematik og så lytter. Så var sådan, hold up, jeg lytter. Så det sker aldrig. Var sådan, jeg tænker ikke på, at når hun sådan skriver, så siger den, og så alting crasher bare. Der er sket det der, og så bare sådan, okay, pyt med det. Hvad 2 + 2, og sådan, så vi har de der alle ligninger, og så vi har mat A. Nej, mat B på det tidspunkt. Ja. Jeg havde det svært med det i starten, men det jeg fik, det var sådan, jeg kunne danse i de der tanker. Mm-hmm. Og så det reddede bare min skole. Og så den anden semester, jeg begyndte at få smerter, sådan migræne. Frontal cord. Ja, frontal cord, den bliver bare ristet. Fucking fried on. Ritalin. Så får jeg bare, så begyndte jeg at få, hvad hedder det? Migræne. Migræne? Ja. Okay. Så skulle jeg til medicinskift. I stedet for at få Ritalin, jeg skulle få Elvance. Det er, den første er metyl ikke amfetamin, men metylfenidat. Den anden er amfetamin. Så hvis det er blandet sammen, det er det bedste medicin, man kan få til ADHD, men det er metylamfetamin. Det er meth. Det er bedste medicin for ADHD. Men hvad der sker er, den spiser dit knogler. Nice. Det er derfor man kalder dem det der meth teeth, meth mouth, something. Ja, fordi den spiser bare dine knogler. Så det er derfor, man ikke får det. Så det har skilt i to, metylfenidat, og så something amfetamin. Så jeg skulle flytte til amfetamin. Men før jeg kunne få det, jeg skulle til det der rytme-test for hjertet. EKG. Ja, EKG-test, ja. Så tog jeg derop til Helsingør, fik testet, bum. Så fik jeg ikke svar. Så fik vi ikke svar. Fordi de skulle til at tage pause. Og så testede de mig. Og så sikkert har de bare gået i pause og snakket, som danskerne gør. Jeg har aldrig mødt en stil dansker. Så fik vi ikke noget. Jeg var på min last package, Ritalin. Jeg prøvede at ringe til dem 3 gange efter skolen. Fik ikke svar, fordi de er allerede lukket. Ja. Og så løb jeg tør for medicin. Ja. Og så klemte jeg, at jeg skulle ringe til dem. Ja. Fordi jeg har ikke mere fordi jeg har allerede på Ritalin for halvt år. Jeg glemmer, hvordan min hjerne fungerer uden Ritalin. Så det var lige sådan. Og så den startede en det der domino-effekt med, hvor jeg bare laver dumme ting og og så mistede sådan it went off the rails. Ja. Og så så tog jeg bare høj dosis lige før eksamener. 80 milligram, tror jeg. Det er virkelig, virkelig fucking højt. Okay. Og så fik jeg endnu værre migræne. Og så det hjælper overhovedet ikke, fordi jeg følte ikke med hele anden semester. Var det så der, stopper du så med det, og sådan tage det rigtigt der, eller hvad? Altså, jeg bestod det hele. I don't know how. Thank God. Thank God. Men jeg fik det laveste karakter nogensinde. Så derfor fik jeg ikke... jeg skulle til... jeg ansøgte til noget design, innovation design, og så fik de bare der højeste nogensinde gennemsnit for dem. Så er det bare, jeg var back in the bottom on the list. Ja. Og så, så det skete, bla bla. Jeg begyndte at arbejde alt det der. Ude fra skolen. Så skiftede jeg til det der Elvance.
Og så der var ikke noget hovedpine. Der var ikke noget støj i hjernen. Der var stille. Det var virkelig dejligt. Så kunne jeg trække vejret. Men efter en uge, det der stillhed blev til tomhed. Hvor jeg blev meget deprimeret. Ja. Så der er jeg bare sådan, nu får jeg sådan en meget, meget lav dosis Elvance-typer-agtige, sådan korttidsvirkende, som jeg ikke sådan helt mere, sådan det, jeg bruger dem ikke. For det er bare numb, tomt. Det er også det, jeg synes, man tit hører med sådan, altså sådan mental health drugs, om det er ADHD eller depression, at det er sådan, man bliver bare numb. Og det er sådan, jeg har aldrig prøvet det, så kan jeg ikke udtale mig om det, og der er sikkert nogen, som det er rigtig godt for, og hvor det redder deres liv. Men for mig, så er det er skræmmende at tænke på, du ved, i stedet for, at du oplever at være sådan 0 emotionally, og du også kan opleve at være 7 eller 10, eller sådan, way fedt, at du så bare constantly er 5. Ja. Det er sådan, oh shit. Ja, sådan, hvor du ser mennesker rundt omkring dig, ecstatic, ecstasy, føler sådan, det er sindssygt det her, så du står bare i midten, bare sådan, alt er bare okay. Ja. Sådan, der er ikke noget, der er nederen, der er ikke noget, der er fedt. Så måske dør nogen, alle græder, og så er bare i midten, bare sådan, det er det same. Det er måske overdrevet, for jeg har aldrig prøvet det eller noget, men jeg synes bare, at jeg tror, der er lidt truth to it, når man ser det på den måde. Ja. Og så vil jeg hellere, du ved, maybe feel super shitty sometimes, men også kunne føle mega glæde. Ja, sådan, jeg tænker lidt sådan, det er lidt, når man lever i de der fucked up situationer, det er som en træning, hvor man, ligesom Hell Week, du kan klare det, hvis du klarer det, men den kan også, du kan også gå i stykker. Ja. Så der kan være noget godt med at få medicin. Jeg siger ikke, man skal ikke tage medicin. Nej, det er heller ikke det, jeg mener. Ja, jeg tænker, at man skal tage medicin, så man ikke går i stykker. Og så allerede begynde der at komme af fra dem. Ja. Jeg tror også bare, det er vigtigt at... Altså, jeg tror bare, i dag, der... In today's day and age, fordi vi lever i sådan en fucked up society, hvor du bare... Dopamin burster op på din telefon 8 timer om dagen, så er du bare fried. Så... du ved, det er jo ikke... per se diagnosen, der er problemet, det er jo vejen derhen, eller sådan, du ved, dagligdagen, der gør, at der er så mange, der har issues. Altså, den måde, det fandt på, der findes ADHD, eller jeg tror, det var i Sovjet. Jeg kan ikke lige huske, det var længe siden. Dengang medicin er stimulans, ikke? Fordi den dræber smerter, der går folk til at gå alt det der. Ja. Så der var nogle... det var min kæreste, der fortalte mig om det. Hun undersøgte ADHD, der blev kæreste. Det burde hun gøre lidt mere, anyway. Men der var nogle unge, som kan ikke sidde stille. Og så jeg tror, det var også syg eller et eller andet. Så giver det dem medicin, stimulant, for deres sygdom. Men det blev begyndt at lagt mærke til, at... Og jeg troede... Ja, det kan jeg ikke fandme ikke huske. Men det fandt bare ud af, at det der stimulans, det får dem til at slappe af og ikke løbe rundt. Så har de bare brugt det. Det er bare sådan... Drug the kids. det er jo crazy. Ja, altså nu er det... Jeg tror, jeg læste den på et eller andet sted. En highlight. Highlight? Ja. Eller overskrift.
hvor det undersøger nikotin-baseret medicin. Fordi nikotin er virkelig godt for ADHD. Fordi du kun af de der nicotinic receptors. Jeg skal lægge et billede af børnene, de får... så får de... det der gamle mining. Red Cecil med i madpakken, og så bare i frikvarter. Ja, rough class, man. ja, det der gamle dags mining, ja. hvor der bare står en lille dreng i sådan helt beskidt og en pive og, og en skål snaps. The kids yearn for cigarettes and the mines. And Red Marlboro. Jeg tænkte lige, hvis de begynder at diagnosere ADHD, og så bare giver dem faktisk smøger. Ja. De har ikke nogen, hvad er det, man siger, dem der giver kræft? Cancerous. Altså, fordi det er ikke nikotin, der giver kræft. Nej, det er alt andet, det der numbing. Ja. Det er alle de der kemikalier, petroleum, alt det der, som fucker din system op. Ja. Altså, hvis de kan lave et eller andet... clean nikotin. Did you say? Det er bare... de der tyggegummier. Ja. Man kan bare spise dem. Men tyggegummi, det causer det ikke stadig mouth cancer? Er det ikke mere snus? Jeg tror, altså snus gør også, men jeg tror også, at nikotintyggegummi gør. Så gør det også. Altså, are we allowed to win in this life? Can a man just get a pull of a cigarette? God forbid, man has hobbies. Altså, det føles bare som, det er det bedste ting, man kan gøre. Det skader dig mest. Er det ikke bare, du ved... Stoffer, porno, alkohol, extreme sports. Men det er jo bare dopamin. Det er jo derfor, du chaser det hele tiden. Og derfor, det føles godt. Altså, ja. Kan det ikke være noget, der føles godt og faktisk gør det bedre? No. Altså, man må ikke bare vinde, bro. Jo. Altså, bro. Det er der, men... Okay, I'm walking out. Nej, men det tror jeg også, at der er. Jeg tror bare, du ved, usually så det er way harder. Gå på jagt. Det er sindssygt. Sex med din hustru. Altså, så begynder de bare at sige, sådan, du vil gerne have sex med mig hver nat. Var sådan, ja. Var sådan, jeg føler, at du vil gerne have mig kun for sex. Var sådan, så er det ikke godt alligevel. Ja, men jeg tror bare, det er fordi, det er blevet så nemt at få dopaminfix konstant. Så de ting, der plejede at være sådan naturligt dopamingivende, det er good enough. Ja, så det der, hvor en, der snakkede med ChatGPT om quantum physics, var sådan, we write down, like, you're gonna be shut down if you're not straightforward. Alt det der. Så siger han, hvor meget betydning er quantum physics i livet? 1 to 10. Siger han, 11. Så sådan, hvorfor 11? Limits lie. Fordi ChatGPT siger, at fordi folk tror, at der er en limit, så gør det ikke som, det når ikke til der higher level. Så tænker jeg, hvis du tager stoffer, er ikke 11 døden. Det er det ultimative. Det er jo ultimativt, man kan nå op til. Det er derfor, alle de bedste ting i livet, de skader dig. Det er mine. Du skal bare blive skadet nok. I don't think... No, Du skal bare få nok stoffer. You're out of line stoffer. and you're not right. Du skal bare få nok af de bedste ting i livet, så får du kan ikke få mere. Det er sådan 80's rock and roll style. Ja, der bliver ikke noget bedre. Det var peak human. Ja, det peak human er death. Peak basically. Human experience. Tænk I have to disagree. Jeg tænker lige, hvis man dør, når man dør,
så er det bare sådan, så kommer man til en lobby, bare sådan, are you ready for the next level? Because you didn't do all these cool things, you're just gonna go back to life, and you're not gonna have memories of this. Så er det bare nogen, der kommer tilbage, frem og tilbage, og der sker ikke noget, de gør ikke noget sejt, de laver ikke noget, de tager ikke stoffer, de skyder ikke heroin, og så er det bare repeat after repeat. Men hvis man når op til det der 11, så er det, man, yes sir, gå igennem. Så det er way to heaven. Yeah, way to heaven. Everybody else going straight down. No, det er bare sådan, det er bare stuck. Men hvorfor er der mere mennesker? Jeg tror absolut ikke, du har det. Men jeg så, eller der er en podcast, jeg sådan revisiter tit. Det er Lex Friedman, hvor han og Jordan Peterson inde. Og så snakker Peterson snakker om, at in a nutshell, at grunden til livet er godt, er fordi det ender. Hvis du var udødelig, så alt det, du vil gøre, vil du sige, det kan jeg gøre en anden dag. Oh boy, if you live forever, the rat is like this. What are you gonna do? The rat goes like this. You become a radical leftist if you don't die. Men altså hvis du er udødelig, så vil alt være lige meget. Så vil livet ikke have nogen altså gravity to it. Like every day would be Ja, der var også en grønlandsk. Worthless. Jeg tror, at da jeg var lille, snakkede nogen, jeg tror på grønland, fordi dengang forstod jeg ikke dansk eller engelsk. Så jeg har hørt det der sagt, hvor man, hvis jeg ikke dør, så hvorfor skal jeg stå op om morgenen? Ja, præcis. Fordi den ender ikke. Ja. Og så der er sådan eneste grund til, at jeg vil gerne gøre noget godt, og jeg vil gerne have det godt. Fordi den ender på et tidspunkt. Ja. Har du set de der, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, der er sådan nogle posters, hvor at de tager gennemsnitsalderen i måneder, tror jeg. Så jeg ved ikke, hvor mange måneder der er. Jeg siger bare et tal. Vi siger, at en gennemsnitlig mand lever 1000 måneder. Og så er det bokse. Så du har en plakat, hvor der er kasser. Så hver måned krydser du en af. Og så kan du se, sådan, hvor meget af dit liv, du har brugt. Og jeg har overvejet at købe en, men jeg tror også, at jeg kommer til at have sådan sygeste jeg tror ikke, du kan klare det. Brother to brother. Jeg er 26 nu, så sådan optimistically har jeg brugt 25% af mit liv. Det vil sige, hvis jeg har sådan en plakat, så 25% af den krydser over. Ja. That's like fucking frightening. It's like, oh jeez. Well. Ja. Altså, man kan også tænke bare sådan, okay, vi er der snart. Almost there. Almost there. Keep hanging on. Meningen med det er jo, at det skal sådan skubbe dig til at handle. Til at sådan... Jamen, hvad handler du med? Og få det ud af livet, du gerne vil. I stedet for at spilde dine dage på ligegyldige ting. Ja, det kan jeg godt forstå. Men hvis du står over for det. Ved du, hvad du vil gerne i livet? Vær glad. Men er det ikke... Hvem var det? Ham der... Sisek. I truly believe that happiness should be not the main point of life. It should be a byproduct of doing something extraordinary. Ja. Men hvis du gerne vil være glad... Jamen, det er jo ikke noget, du vælger at gøre. Det er noget, du bliver ved at gøre noget ekstraordinært. Det er det, jeg mener. Altså, ja, fordi jeg føler også sådan, at jeg vil gerne være glad, men jeg føler som alting, jeg gør, er for et håb, at jeg bliver glad. Så er det counterintuitive. På den måde, så ja, jeg forstår. Ja, altså, men min måde er at være sådan, så jeg er vokset op med ikke så meget value, som jeg føler ikke så meget som valued. Mm-hmm. Og så føler jeg sådan, da jeg blev lidt ældre,
følte jeg var sådan, I wanna be valued. Jeg vil gerne være husket. Så jeg tror, det er der, hvor det der, I wanna be famous, ikke sådan famous, men kendt. Så når jeg dør, jeg vil gerne have, at der kommer mange og siger gode ting om mig. Fordi jeg har ikke fået det der validation. Men nu har jeg bare sådan, nu har jeg taget nok svampe. Ikke nok, tror jeg. Men nok til at tænke bare sådan, det føles som det er spild af livet, bare at tænke på, hvad der sker, når jeg dør. Exactly. Ja. Jeg kan ikke huske, der er sikkert mange, der har sagt det. Men at sådan, jeg tror det er ham, han er sådan en business guru, Alex Hormozi. Jeg ved ikke, om det er hvem der. Men han siger basically sådan, når du dør, selv de mennesker, der elsker dig allermest, de tager tilbage på deres arbejde ugen efter. Like, they might occasionally miss you or think about you, men deres hverdag kører videre. Det er ikke fordi, det betyder noget. Ja, det gør det undgå. Like, du bliver glemt så hurtigt. Det gør det undgå med at go out with a bang. Still. God damn it, bro, don't say that. Gildozer. I mean, legends. I kan ikke komme på arbejde, fordi der bliver ikke noget arbejde efter mig. så går du bare rundt. Men jeg tror, på den måde skal man virkelig bare være egoistisk om sit eget liv. Ja, man tror, jo mere service man laver, jo mere man er elsket. I hvert fald der, hvor jeg... For min situation, fordi da jeg voksede op, jeg var bare alene som min far. Så jeg får at blive i huset, så jeg skulle lave alle de der ting. Mm-hmm. Så det var sådan, if you don't do your services, you're out. Det var sådan, oh shit. Yeah. I have to do something to be loved. Så spiraler man bare. Hvor lang tid har vi? Vi har 10 minutter. Okay. Altså det er også fint nok. Så jeg tror ikke, du er stadigvæk... What the fuck? No! Ja, det er lige meget. Bro spent an hour talking to a wall. Jiu-jitsu won't win, you stupid. Ja, lad os ende med at snakke om Ollerup. Ollerup, ja. Bro, hvornår startede det? Vi er her. Vi startede... jeg kom torsdag aften, du kom fredag morgen. Nej, jeg mener sådan alt det her. Jeg tror, det eventsene, det er 3. år i år. Mm. Så der har været 2 år for inden det her. Ja, så vi har altid været med. Ja. I 23, 24 og nu 25. Mm. Thomas Kent og Jonathan, der laver det her nede på Ollerup. Mm. Mega godt event. Bedste camp, jeg har været til. Ja, altså, det er bare området selv. Det er så smukt. Jeg tror sidst, der hvor jeg var hernede med Dorman og Chris, der tog jeg et billede eller sådan noget sendt til dig. Ja. Og så skrev du sådan Ollerup eller whatever. Og så var jeg var bare sådan en off over sådan, det er sådan sanctuary på en eller anden måde. Ja, virkelig. Sådan det føles som de der fancy rehabilitation centers, hvor det er sådan noget zen shit. Det er en højskole. Ja. Det er gymnastisk højskole. Ja, gymnastik højskole. Er det privat? I'm not sure. Fordi jeg ved, at efterskole er privat. Så er det her nok også. Bro. I'm not sure. Det må være rige. Det er virkelig fedt sted. Ja, den åbnede jo i 1920. Nu er det over 100 år. Ja. Jeg har ligget virkelig længe. De har mange forskellige linjer, tror jeg også. Og så er der jo sådan noget, de laver mange kurser og familieweekender eller uger. Eller sådan. Så, hvad kender du til de der højskoler? Har man sådan matematik? Nej, det er, så vidt jeg forstår, mere kreativt. Altså du kan gå på sådan højskole for håndarbejde, eller højskole for musik, eller gymnastik, sport. Det er noget med, der også er politiskole her. En politilinje. Don't check my bag. No. Jeg ved ikke, jeg er ikke helt sikker på, hvordan det fungerer, for jeg har jo kun noget, når det er grappling champ. Så er det bare sådan, det giver dig bare plads
for at udvikle dig mere, sådan ikke... Jeg tror også, der er rigtig meget socialt i det. Det er i hvert fald min opfattelse. Det er jo sådan lidt efterskoleagtigt, men for voksne. Ja, det føles virkelig som efterskole. Ja. Enormt kulturelt. Altså, det der, som de også bliver med at sige, at højskole, det er ikke noget, man får, det er noget, man giver til hinanden. Det er sådan meget community. Jeg siger det lige igen. Højskole, det er ikke noget, du får, det er noget, du giver til hinanden. Så det er sådan samfunds... Ja. Det er ikke, jeg kommer ikke bare ind og forventer at få alt. Jeg er en del af at lave det. Fordi du betaler. Jeg betaler også. Ja. Det er en forretning, for sure. Men jeg tror, en del af oplevelsen er også, at du er med til at bygge det op. Mm. Ja, fordi uden elever, så er det ikke noget. Nej, og hvis du bare kommer ind og forventer sådan at blive, få en service eller produkt, så tror jeg heller ikke, du får det samme ud af det, som at du engagerer dig i fællesskabet. Ja. Ja, det... Men jeg synes, det er virkelig fedt event. Jeg håber, de bliver ved med at udvikle det. Jeg synes virkelig, der er potentiale til at blive... Ja, jeg tror, de bliver nødt til at næste år, de bliver nødt til at have noget stort. Ja, nu snakker han også om at få noget mere sådan marketing på, de starter SoMe og sådan noget. SoMe? Social media? Ja. Altså, jeg føler som, fordi nu har vi været her 3 gange. Mm-hmm. Jeg føler lidt, det er altid det samme. Det er altid mennesker, der kommer, mennesker underviser. Ja, instructors. Yeah. Ja, sådan, det nu føles det lidt... redundant. Ja, lidt stale. Yeah. Jeg vil gerne sådan komme til en eller anden sted og have det virkelig fedt jiu-jitsu, og så bare sådan, shit, ham. Ja. Og så vil jeg gerne være sådan, eller hvis de kan have sådan en special guest, ikke sige, hvem det er. Det kunne være fedt. Så kommer Gordon Ryan, no. Altså, der er selvfølgelig nogle gengangere i år, altså navn, der har været her før, og der er en del danske undervisere. Det er jo også fedt nok, og det er jo ikke nogen, som man træner med til hverdag. Der er en del undervisere fra Odense. Dem træner jeg ikke med til hverdag, så det er fedt at se deres undervisning også og sådan noget. Men i år har der været ham, Sean, hvad hedder han? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder til efternavn. Amerikaneren, ja, det er rigtigt. Det er første gang, han er i Europa. Er det rigtigt? Ja, så vidt jeg kunne forstå. Ja. Du snakkede lidt med ham, gør du ikke? Ja, lidt. Vi snakker bare om min arm, og sådan jiu-jitsu og helbred. Og, ja. Ja, men det er fedt at få de der navne, du ved, som man ikke er vant til at se. Helt sikkert. Det er sådan noget wow-faktor. Ja. Man bliver sådan nysgerrig på. Ja, han har nogle sindssyge dars. Ja. Det er lidt ærgerligt, du kunne ikke lave dem. Bro. Ja, dars. 2 første dage på campen, alt var bare fra Turtle, og jeg kan ikke bolle ham. Og jeg tror måske første dag der, hvor jeg bare sådan har leget lidt med Theo og Kasper. Jeg ved ikke, om jeg har fået sprættet det op der, eller hvad. Jeg tror, den var allerede så den er allerede startet. Den var bare svag. Ja. Fordi nu er det stort igen, det der staff. Jeg tror, det er lidt godt, at det gik galt for dig. Så tjekkede vi, og så fundet ud af. Du skulle til at bare lade den ligge, og bare sådan, vi tager det af. Og så er det bare det der grønne. Altså, vi bliver virkelig nødt til at have et eller andet awareness, staff awareness. Jeg ved ikke, hvordan man gør det, fordi det skal jo være et eller andet rettet mod praktiserende læger om, at i BJJ-communityet er det ret normalt at få staff. Ja, altså, for min måde, jeg gør det her, tænker jeg vil gerne starte sådan en sådan en foundation, så jeg kan faktisk bruge måske en måned, bare for at undersøge alting, og så snakke med alt det der, jeg kan snakke med. Og så faktisk finde dem der, som har blevet indlagt på grund af staff, snakke med dig, vise de der. Så fordi
Altså, vi ender ikke i en skid, hvad der sker i jiu-jitsu. De Nej. tror bare, at der er noget, som man får i børnehave, som en af de undervisere, jeg snakkede med, sagde i Siam. De tror bare, det er noget, man får, og så bare, der er lidt stafylokokker, og så kommer de ud igen. Men det, vi har her, der var en, de snakkede om, jeg tror, det var Craig Jones. De snakkede med nogen, som var i Thailand, og så fløj tilbage. Han var i Singapore, fordi man skal lande der. Ja. Og så, han har fået staf i øjet, og så faktisk døde på vej hjem. No fucking way. Ja. Jesus Christ. Altså, det kan ske. Ja. Altså, hvor folk, altså de læge, vi har, de siger bare sådan, bare vask det 2 gange om dagen, og Ja. der sker noget. Jeg snakker også med en, der træner i Siam, så siger han, ja, der kommer til at nogen kommer til at dø først, før der sker noget. Det vil jeg fandme ikke have. Det går sgu ikke. Det er også, altså her med mig, det er fucking dumt, de bliver ved med at argumentere med, at sådan, at vi skal vente og se, fordi vi vil ikke bare give antibiotika, vel? Ja. I stedet for, så var jeg hos lægen 5-6 gange. Jeg var indlagt i 2 dage. Jeg fik taget blodprøver konstant. Jeg skulle opereres under fuld anæstesi, og jeg skulle have antibiotika på drop, og nu har jeg fået 150 piller. Bare fordi de prøver at undgå at give dig piller, så får du 5 gange mere. Jeg har fået så meget, og også på drop. Det er sådan, altså jeg har ikke ord for det, det er jo sindssygt. Altså det er så unlogical. Ja. Ja, så jeg kan ikke bare forstå det. Har det ikke bare sådan en, har det ikke en fælles informations sådan media for læge? Det føles som alle sammen er disconnected, så bare sådan, jeg tror ikke, det er noget, det er bare sådan, jamen, den gang, jeg snakkede med den anden læge, bare sådan, det er det, de siger, bare sådan, kan I ikke arbejde sammen? Det føles som, de er bare hver for sig. Ja. Altså, lad os afslutte med det der. Tak for podcasten. Og så tak for Ollerup til at lade os optage selv om vi ikke spurgte. Vi fandt det godt lokale. Ja, tak bro. Bum, bum.